du har lige vundet en GP i 2015. Jeg har lige vundet en GP i 2015. Det er så fedt. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det så godt, jeg kan slet ikke forstå det. Du kan slet ikke forstå det. Hvad tænkte du, da de nævnte dit navn? Jeg kunne bare overhovedet ikke forstå det, fordi jeg er kun 9 år. Hvad var det vildeste øjeblik, da du stod på scenen, når du havde vundet? Det var, at alle deltagerne, de kom op, og der var ikke vildt.